I går var der fodboldtrøjefredag, som er en landsindsamling for Børnecancerfonden. I den forbindelse havde OB til pokalkampen torsdag aften fint besøg fra børneafdelingen for kræft- og blodsygdomme i Aalborg. Det giver jo, at de er samlet om noget. Det er jo det der med, når man har været syg og indlagt, så bliver man jo isoleret fra sine kammerater og sine skolevenner og sådan noget. Og så kan vi jo være fælles om sådan en oplevelse sammen med de andre unge, der også har stået i sådan en situation og selv har prøvet at være syge. Så sammenhold og med nogen, som har været i samme situation. Hvor du skal?